Og straks om morgenen holdt ypperste præsterne et rådsmøde med de ældste og de skriftkloge og hele rådet, og de bandt Jashua og førte ham bort og overgav ham til Pilatus. Og Pilatus spurgte ham, er du jødernes konge? Og han svarede og sagde til ham, det siger du. Og ypperste præsterne anklagede ham for mange ting, men han svarede intet. Og Pilatus spurgte ham igen og sagde, svar du intet? Se, hvor mange ting de vidner imod dig! Men Jashua svarede stadig intet, så Pilatus undrede sig. Ved den fest plejede han at frigive en fange til dem, hvem de ønskede. Og der var en ved navn Barabbas, som var bundet sammen med dem, der havde gjort oprør, og som havde begået mor i oprøret. Og folkemængden råbte højt og begyndte at bede ham gøre, som han altid havde gjort for dem. Men Pilatus svarede dem og sagde, vil I, at jeg frigiver jer jødernes konge? For han vidste, at ypperste præsterne havde overgivet ham af misundelse. Men ypperste præsterne opildnede folket, at han hellere skulle frigive Barabbas til dem. Og Pilatus svarede igen og sagde til dem, hvad vil I da, at jeg skal gøre med ham? Som I kalder jødernes konge? Og de råbte igen, korsfest ham. Da sagde Pilatus til dem, hvorfor, hvad ondt har han gjort? Men de råbte endnu højere, korsfest ham. Og Pilatus, som ville tilfredsstille folket, frigav Barabbas til dem og overgav Jashua, efter at han havde pisket ham, til at blive korsfæstet. Og soldaterne førte ham bort ind i hallen, kaldet Praetorium. Og de kaldte hele banden sammen og de klædte ham i purpur og flettede en tornekrone og satte den på hans hoved, og begyndte at hilse ham, hil. Jødernes konge, og de slog ham på hovedet med en stok og spyttede på ham og bøjede knæene og tilbad ham. Og da de havde hånet ham, tog de purpurkappen af ham og klædte ham i hans egne klæder og førte ham ud for at korsfeste ham. Og de tvang en mand, Simon fra Kyrene, der kom forbi på vej fra landet, far til Alexander og Rufus, til at bære hans kors. Og de førte ham til stedet Golgata, som oversættes som hovedskaldsstedet. Og de gav ham vin blandet med myre at drikke, men han tog det ikke. Og da de havde korsfæstet ham, delte de hans klæder ved at kaste lod om dem, hvad hver mand skulle tage. Og det var den tredje time, og de korsfæstede ham, og anklagen over ham var skrevet: Jødernes konge, og med ham korsfæstede de to røvere, den ene på hans højre side og den anden på hans venstre. Og skriften blev opfyldt, som siger, og han blev regnet blandt overtræderne. Og de, der gik forbi, spottede ham og rystede på hovedet og sagde, aha du som nedbryder templet og opbygger det igen på tre dage. Frels dig selv og kom ned fra korset. Lige så spottede os ypperste præsterne sammen med de skriftkloge og sagde, han frelste andre, sig selv kan han ikke frelse. Lad Messias, Israels konge, stige ned fra korset nu, så vi kan se og tro. Og de, der var korsfæstet med ham, hundede ham også. Og da den sjette time kom, var der mørke over hele landet indtil den niende time. Og ved den niende time råbte Jashua med høj røst og sagde, Aliyah, Aliyah, lama sabagdani, som betyder, min Gud, ja, min Gud, ja, hvorfor har du forladt mig? Og nogen af dem, der stod ved, da de hørte det, sagde, se, han kalder på alija og en løber fyldte en svamp med edike og satte den på en stok og gav ham at drikke og sagde, lad os se, om alle jer vil komme og tage ham ned. Og Jashua råbte med høj røst og opgav ånden, og forhænget i templet blev revet i to fra øverst til nederst. Og da centurionen, som stod over for ham, så, at han råbte sådan og opgav ånden, sagde han, sandelig, denne mand var Guds søn. Der var også kvinder, som så på langt borte, blandt dem var Maria Magdalene og Maria. Mor til Jakob den yngre og Joses, og Salome, som også, da han var i Galilea, havde fulgt ham og tjent ham, og mange andre kvinder, der var kommet op med ham til Jerusalem. Og da det var blevet aften, fordi det var forberedelsesdagen, det vil sige dagen før sabbaten, kom Josef af Arimathea, en ærefuld rådgiver, som også ventede på Guds rige, ind til Pilatus og bad om Jashuas læme. Og Pilatus undrede sig over, om han allerede var død, og kaldte centurionen til sig og spurgte, om han havde været død i nogen tid. Og da han vidste det fra centurionen, gav han læmet til Josef. Og han købte fint linnet og tog ham ned og svøbte ham i linnede og lagde ham i en grav, der var hugget ud i en klippe og rullet en sten foran indgangen til graven. Og Maria Magdalene og Maria, mor til Joses, så, hvor han blev lagt.